Ja, procent, ppm og ppb. Vi har valgt opgave 67, og det er måling af blyindholdet i grønkålsblad. I opgaven står der, at vi har 214 gram grønkål, og de indeholder 0,103 mg bly. Vi bruger ligningen C er lige med M over M. CA det er procent, det er det vi vil finde af det stof, og det er jo så blyet i grønkålen. M det er mængden af det stof vi vil finde, og det er de 0,1 mg bly, og M blanding det er den samlede mængde kål, de 214 gram. Vi starter med at gøre det hele samme enhed, altså omskriver de 103 eller de 0,1 mg bly til gram, og det giver 0,001 gram bly. Så trækker vi bly, altså vægten af blyet fra bladene, og det regnestykke kan vi se her. Så trækker vi de 0,00103 gram bly fra de 214 og får altså 0,00000481 og så videre. Og det kan vi så regne om til procent ved at gange med 100, og det har vi så her. Og der kan vi så se, at bladene de indeholder 0,000481% bly, og det er lidt træls tal at sige, hver gang man skal sige, hvor meget bly der er i grønkålsbladene. Så derfor så har vi valgt at omskrive det til ppm, og det er jo så 4,8 ppm, og det er parts per million. Og det regner vi så videre om og laver til parts per billion, og det er så 4813 parts per billion. Okay, så har vi også valgt opgave 71, og for det første så vil jeg komme ind på stofmængde koncentration. Det er C af det anvendte det stofmængde, og så N det er af det anvendte stof divideret med volumen, altså V, stor V. Og det husker vi så ved at sige N'erne, C er vandet, og forklaringen på bogstaverne og enheden, det er så C er lige med stofmængde koncentration, altså mol per liter, altså det betegnes som lille bogstav M. Det lille bogstav M, det skal så på udskilles fra stor M, som er så kursiv, og stor M, som er kursiv, det er altså molær masse. Og N, det er så det anvendte stofmængde, som har så enheden mol, og stor V, det betegnes som volumen, og enhed liter. Så går jeg i gang med opgave 71, og der får vi at vide, at der skal laves 200 ml 0,150 molar natrium sulfat. Så bruger jeg så det her formel C er lige med N divideret med stor V. Og her der isolerer jeg så N ved at sige N er lige med C gange stor V. Og det første opgave det var at det var A, altså vi skulle beregne stofmængde af natriumsulfat, som skal anvendes, altså ja. Og vi får at vide hvor mange molar per liter vi har, det er 0,150. Her så ganger jeg så med 0,200 til liter. Her har jeg så lavet om på 200 ml til liter. Og det får jeg så 0,03. Og for her så skal jeg finde enheden, og det gør jeg så ved at finde hvad der går op i. Og her der finder jeg så enheden ved at L, det går så op i L, og så har vi tilbage mol, og så får jeg mol hernede. Og opgave B, der skulle jeg beregne massen af stoffen natriumsulfat. Og det gør så ved at bruge molen og bjerget, altså N lige med M divideret med stor M kursiv.
Og så isolerer jeg lille m, altså massen. Lille m lige med store m kursiv gange med lille n. Lille m, det er massen. Store m kursiv, det er så molarmassen. Og lille n, det er så stofmængden af stoffet. Og for at beregne massen af stofmængden, så skal jeg finde molarmassen af stofmængden natriumsulfat. Og det er 142,04 gram per mol. Og så her, der har vi har fundet N. Det er 0,03 mol. Og så sætter jeg bare ind her 142,04 gram per mol gange 0,03 mol. Og det giver så 4,26. Og for så at finde enheden til det her, jeg har fået, det gør så ved at finde, hvad der går op i her. Og her der går mol, og mol går op i, og så har vi gram tilbage. Så får jeg finde ud af, så det her det er gram. Så jeg har fået det gram. Og opgave C, der skulle jeg beskrive, hvordan man praktisk kan lave opløsning. Og det kan man ved at tilsætte 4,2812 gram natriumsulfat, altså som et fast stof, til en 200 ml målekolbe. Og derefter så fyldes målekolben med vand til op til den her streg, hvor målekolben er sat til.